Som lov, så får du lige en video her, hvordan vi kan prøve at bruge tabeller til at indsætte de forskellige biltyper, jeg har. Du skal ned under værktøjer her, og så VB Table Reload. Så har jeg allerede lavet en her, og når du har lavet den sådan, som du gerne vil have den, så er det nemt bare at copy den. Lad os prøve at edite den her. Table ID 1, down, table. Det vil typisk være bilnavn, du vil skrive heroppe, og en description. Prik, eller andet. I den første her har jeg sat et billede ind. Det gør du nemt ved at fjerne det her. Insert image. Så siger den, at du skal klikke på den. Den vil gerne høre, hvor den skal være. Der. Det fungerer ligesom alt det andet, du kender. Vi kan jo vælge varevogn her. Her der kan du vælge, om den skal have mulighed for at klikke på den, så den bliver større. Det vil jeg ikke, du vil have, hvis det er ingen for basic, som man kan lade være. Her kan du vælge størrelsen for billedet. Vi tager den mindste størrelse her, og så indsæt. Så har vi indsat den. Så heroppe der har vi enten så skal du sætte nogle små billeder ind, ligesom de havde på Europcar, eller så skal du skrive et eller andet heroppe. Hernede der viser vi, at den her række hele vejen hernede, det er en kolonne, eller hvad skal man sige. Og det gør man ved at indsætte den her row span, eller ved at sige, at kolonnen add col span, row span. Så trykker man så, det er nedad, og col span her, det er den her vej, altså vertikalt, horisontalt og vertikalt herover. Col span horisontalt, row span vertikalt. Så her der viser jeg, at alle de her kolonner er i et blok, og alle de her kolonner er i en blok. Her har vi sådan nogle tabeller nedenunder, hvor du har billederne eller en tekst her via nej, har den automatgear og så videre. Det her nede behøver du egentlig ikke pille så meget ved. Save and go. Back. Så har vi udlejningsbil her. Vi kan hurtigt lige kopiere den. OK. Så har vi copy af udlejningsbil. Den kan vi så, hvis du laver en, der virker til alle, så kan du hurtigt kopiere den. Gå ind og lægge et nyt billede ind. Gå ind og skrive de ting, du skal skrive, og så videre. Så hvis du skal sætte det ind på siderne, så går vi lige herop. Jeg har minimeret dem herude, det kan være, de er lidt større ved dig. Det er bare for at få plads til bedre på videoen. Biltyper. Det her det kommer nogle gange. Det kan være, du har været det kan være, jeg har været det samtidig, og så bare glem det. Trykker vi hernede. Og så er der et knap her til at indsætte tabel. Så kan vi også lige indsætte den der. Enter. Og indsætte den næste. Opdatere. Så der, så kan vi lige gå herind og kigge. Som du kan se lige nu, så ser det ikke så godt ud her. Det kan jeg hurtigt ændre på, hvis det her det er måden, du vil bruge. Jeg kan gå ind og sige, hvad størrelse den her skal have, hvor stor den her skal være osv. Hvis det er det, du vil bruge. Så du skal finde ud af, hvad du vil have i dem, og hvor store de skal være. Jeg kan lige hurtigt prøve at vise, at det er sådan, rimelig nemt for mig at ændre det. Så kan du se, jeg kan hurtigt få ændret de forskellige ting, så det ser meget bedre ud. Du skal bare finde ud af, om det er det her, du vil bruge, eller du vil bruge noget andet. Jeg synes faktisk også, det her det ser rigtig godt ud, men det er sikkert mere besværligt at lave for dig. Det må du lige finde ud af.